Hej, mit navn er Anders, og jeg arbejder hos Plantronics. I dag vil jeg gerne gennemgå Plantronics Voyager Focus UC. Plantronics Voyager Focus UC er et high-end stereo Bluetooth headset med aktiv støjreduktion til både PC og smartphone. Dette headset kombinerer det bedste fra to verdener. Det er både til den gode lyd til musik, men godt til samtale både inden og uden for kontoret. Headsetet har 5 mikrofoner. De 3 mikrofoner sikrer den klare lyd for modtageren af samtalen, og de 2 sidste er til den aktive støjreduktion, også kaldet ANC. Dette betyder, at du kan arbejde uforstyrret i støjende åbne kontormiljøer eller på farten. Smartsensorerne hjælper dig med automatisk at starte og pause musikken eller besvare indkommende opkald bare ved at tage headsettet på. Voyager Focus UC er et godt Bluetooth headset med 12 timers tale og har en rækkevidde på op til 30 meter. Headsettet kan anvendes til alle ledende UC softphones og smartphones på markedet. Tak fordi du kiggede med, og del gerne videoen.